I år 1047 bliver Svend Estridsen konge i Danmark. Han er den første middelalderkonge. Han starter med at kæmpe mod den norske konge Harald Hårderåde om magten i Danmark. I år 1060 overtager Svend og konsoliderer ved blandt andet at udstede monopol på at slå mønt i Danmark. Svend han får 11 sønner, og 5 af dem når at blive konge efter ham. Den ene er Knud den Hellige, som bliver konge i 1080. Han forsøger at rejse en hær for at generobre England. I år 1060 organiseres kirken. Svend Estridsen samarbejder med kirken om etablering af den kirkelige organisation af Danmark. I 1086 Knud den Hellige dræbes. Herremændene gør oprør mod at generobre England. Han bliver slået ihjel i Albanikirken i Odense, hvor han havde søgt tilflugt. I 1103 til 1104 bliver Lund ærkebispesæde. Landet bliver delt op i 8 bispebyer. I hver bispeby bliver der bygget en domkirke. I 1103 til 1104 får Danmark sin egen ærkebiskop i Lund. I 1200-tallet var det bredt acceptabelt, at kongerne udnævnte bisperne. Netop det giver store stridigheder mellem kongemagten og kirken. Maribo Domkirke blev også bygget i middelalderen. Dog er det ikke en af de originale domkirker, da Maribo ikke er en bispeby. Den blev først udnævnt til domkirke i 1804, efter den blev genopbygget efter at have været brændt ned i 1500-tallet. I år 1157 bliver Valdemar den Store konge i Danmark. Han stabiliserede sin magt ved hjælp af nært samarbejde med kirken, hvor han kendte biskop Absalon fra barndommen. Han havde en streng udenrigspolitik, og hans fokus var på at sikre kongedømmet mod den tyske kejser og bekæmpe venderne, som boede syd for Danmark ved Østersøen. Venderne benyttede borgerkrigsperioden til at overfalde de østdanske kyster. I 1160'erne blev der jævnligt foretaget togter mod venderne. Valdemar opførte en lang række stenborge ved de kyster, som var mest tilgængelige for overfald. Vordingborg, Helsingborg og Nyborg er nogle af dem. 1169 Arkona og Rügen indtages. Borgen Arkona og byen Rügen indtages efter togtet mod venderne. På borgen opbevares vennernes helligdom, Svantevit. Den bliver hugget op og brændt. I 1202 bliver Valdemar Sejr konge. Erobringerne fortsatte østpå langs Østersøens kyst. Valdemar Sejr og sin hær erobrede Estland i 1219. Det gjorde Valdemar Sejr til en af de mægtigste konger i Nordeuropa. I 1223 blev Valdemar og hans søn taget til fange under en jagt. De sad til fange i 3 år. Løsesummen udgjorde en formue og betød, at Østersøherredømmet gik tabt. Kun Estland var nu under dansk kongedømme. I 1241 blev den jyske lov skrevet.
Det var en dansk lovbog, lavet af Valdemar Sejr. Det blev brugt som landskabslov for Nordjylland, Sønderjylland til Ejderen samt Fyn. De to andre landskabslove er Skånske Lov og Sjællandske Lov. Alle tre love blev erstattet i 1683 af Christian V's danske lov. Loven den blev lavet i Vordingborg den 10. marts 1241. I 1259 bliver Erik Klipping konge, og i 1282 underskriver han en håndfæstning. Danmark det var næsten i opløsning på grund af det feudale system og dets ulemper, som skabte stridighed mellem kongemagten, herremændene og kirken. Det lykkedes for første gang stormændene at tvinge kongen til at underskrive en håndfæstning. En håndfæstning er en form for kontrakt. Den indeholder en række betingelser, som kongen måtte love herremændene at opfylde for at blive konge. I 1282 forpligtede kong Erik, at han hvert år ville indkalde rigets bedste mænd til en forhandling om landets forhold, og han blev begrænset i sine indgreb mod de stormænd. I 1286 blev Erik Klipping dræbt. Han blev myrdet i Finderup Lade ved Viborg. Morderen er stadig ukendt. I 1332-1340 står Danmark uden konge. Stormændene førte krig mod hinanden og finansierede krigen ved at pantsætte dele af landet til tyske hertuger. I 1340 bliver Valdemar Atterdag konge. Han kom til magten, fordi en tysk hertug mente, at han kunne skabe sikkerhed i de områder, tyskerne havde i pant. Han var en stor politisk og militær begavelse, som skabte balance og opbyggede en stærk kongemagt. Han generobrede først Jylland, så øerne, så Skåne, Halland og så Blekinge. Estland blev solgt i 1346, og pengene blev brugt til at indfri nogle af de danske besiddelser. Valdemar samarbejdede med kirken, hans overherredømme, og han var i stand til at undtvinge de stormænd, som ikke anerkendte ham som konge. I 1349-1350 var den sorte død. Der skete en lang række kriser i Danmark. De første år var der dårlig høst på grund af klimaforværring. Derefter kom den sorte død. Den sorte død er en byllepest, som hærgede i Europa fra 1347 til 1352. Det ramte Danmark i 1349 til 1350. Det blev efterfulgt af flere mindre pestepidemier senere i 1300-tallet. Cirka 40% af den danske befolkning døde deraf. Det medførte mangel på arbejdskraft. Det gjorde det svært for jordejerne at få fisket deres jord ud, og store områder lå øde og blev derfor brugt til svin, som gik på åen. 1397 Kalmarunionen. Valdemar havde ingen søn. Han fik dog en datter, Margrethe. Margrethes 4-årige søn blev udnævnt til konge efter Valdemar. Margrethes mand var den norske konge. I 1380 døde den norske konge, så Olof blev også konge af Norge. Olof døde allerede i 1387. Derefter blev Margrethe udnævnt til fuldmægtig frue til husbonden til ganske rigens af Danmark. Året efter blev hun regent i Norge. Erik af Pommern var konge fra 1397 til 1439. Han havde ingen succes som konge. Han fik meget modstand på grund af, at han ville for meget i krig, og deraf kom skatteudskrivninger. Han endte med at blive afsat af rigsrådet i 1439. Dog indførte han Øresundstolden
i 1426, som har sikret Danmark en solid indkomst af de mange skibe, som passerede til og fra Østersøen i 100 år. 1400-tallet, hvor nedskabet indføres. Det gjorde, at herremændene havde pligt til at beskytte sine bønder. Det handlede mere om at sikre herremændene arbejdskraft til deres fæstegårde. Det indførtes på Sjælland, Lolland og Falster. Det betød, at bønderne og deres sønner ikke må forlade godset uden lov, og de var forpligtet til at tage en gård eller et hus i fæste.